Altså, når man har en enkeltmandsvirksomhed, så synes jeg tit, at jeg står i nogle situationer, hvor jeg har brug for nogle gode råd, eller at spare med en, der har erfaring. Jeg havde den intention fra starten af, at vi skulle prøve at tale om de næste 5 år i Stamers kontor. Og det gik vi egentlig sådan ret konkret til værks. Jeg glædede mig til hver gang, vi skulle mødes. Både til at høre om, hvad der er sket siden sidst, og hvor Laura nu er på vej hen, men også til selv at få den der, sådan, hvor man tænker sådan, nå ja, den her situation, hvad er det nu lige, der vil være den rigtige måde at gribe det an på? Og derfor synes jeg, at det er, jeg tror, det er mindst disciplinerende for mig som mentor, at være i det her forløb, fordi jamen, det er jo ikke ofte, man ellers i dagligdagen giver sig selv tid til at reflektere og skabe det der rum af fortrolighed. Jeg synes altså også, det er fantastisk inspirerende at få muligheden for at få lov til at møde ambitiøs, ung kvinde, fremadstormende, der vil noget. Mm. Og den usikkerhed, man kan have, i nogle små detaljer, der er det rart at have en mentor, som er fortrolig, og altså man kan føle sig sådan lidt nøgen i forhold til at vise den usikkerhed, men der skaber det simpelthen en tryghed og en sikkerhed i forhold til de ting, man er i tvivl om, at jamen, der er altid en at ringe til. Det er ligesom sådan en livline, ikke? Pia har været ret god til sådan at tegne nogle ting tydeligt op. At jamen, hvad er det for en profil, mit firma har? Hvordan bliver jeg tydelig med at formidle de ting ud? Man kan sige, noget af det, som jeg kunne se, at jeg kunne byde ind med, det var det faktum, at jeg har valgt en anden karriere som arkitekt, end at sidde på en traditionel tegnestue. Og det er klart, at der, hvor jeg sidder i dag som administrerende direktør, der er det at holde styr på, være den der blikfugt, der holder styr på en virksomhed. Og det er på mange måder præcis det samme, Laura gør. Laura var en enmandsblæksprutte, der skal holde styr på det hele. Og jeg synes jo, det er berigende at kunne komme med 25 års erfaring, siden jeg blev arkitekt, fra erhvervslivet til at kom med noget indspark til, jamen, hvordan kan man gøre tingene, og hvad er det nu for nogle problemstillinger, man sidder med? Altså på det tidspunkt, at jeg var klar til at få en mentor, der stod jeg egentlig lidt ved sådan en skillevej, hvor at jeg havde arbejdet både med lysdesign og scenografi, og jeg havde også fotograferet arkitektur i en årrække. Men jeg havde på det tidspunkt taget valget om, at nu skulle det være udelukkende fotografi. Du var selvstændig. Du havde stabskontoren var der, men du havde ambitionen om, det her, det skal vokse. Mm. Jeg er nødt til at vækste for at få det her til at blive så god business. Og omvendt så havde du også Laura Stamer som den kunstneriske kreative person. Og jeg tror, at det er et dilemma, rigtig mange arkitekter har, at man gerne både vil sikre sin egen kunstneriske udvikling, og hvordan gør man det, når man har den her benhårde business, man er nødt til at få op at køre, fordi man også godt ved, at så brød på bordet. Mm. Og jeg tror, der er en tvivl, som mange unge arkitekter har, at vi er faktisk dygtige til rigtig mange ting, men mange tror, at de skal sidde på en tegnestue, fordi det er ligesom det, vi er blevet født til. Og det at få en mentor, som er et godt eksempel på, hvordan man kan gøre tingene på en anden måde. Det er enormt inspirerende og berigende.